Hvad skal vi i dag, Hanvilde? Vi skal lave, hvis man ikke har mere gavepapir, så kan man lave noget andet gavepapir. Og man skal bruge sådan grøntsager, eller rester af grøntsager, hvis man har det. Og så skal man bruge sådan noget stemplet noget, og så skal man bruge noget gavebånd eller sådan noget. Så det er, hvis man sådan juleaften står og har en gave, man gerne vil pakke ind? Ja. Og ikke har gavepapir, så kan man, altså jeg kan se, det er sådan noget, som man, jeg måske har i min køkken, det her. Ja. Også hvis man så har lavet mad, så er nogle rester her, som man kan bruge. Ja. Ja, fint. Og der er en stempelpude her. Ja. Så skal vi gå i gang, så har man en sandwichpose her. Ja. Og sådan nogle brune papirsposer, så man kan måske også bruge noget mellemlagspapir eller noget. Ja, okay. Ja. Godt, skal vi prøve? Ja, jeg tager et æble. Ja. Ej, flot. Ja. Kan jeg også prøve? Ja. Vi kan sådan set bare arbejde sammen, kan vi ikke det? Jo. Jeg arbejder lidt med... Så fint. Tryk den fra en drawer. Man kan måske også bruge den anden ende. Ja, så får man noget helt andet. Jeg kan se, at vi skal også have lidt broccoli til aftensmad. Og den bliver ikke brugt, den her, vel? Stemple løs lidt. Jo. En grøn langkål her. Og så når man er færdig med det, så kan man bare komme gaven ind i posen, ikke også? Jo. Og så finde, hvis man har noget snor der i køkkenet også, som man bruger til madlavning, så kan man også bruge det. Ja. Og jeg ved, at du lavede et par stykker før. Gjorde du ikke det? Skal vi finde dem? Ja. Den ene. Og der har du brugt sådan en klistermærker bagpå. Ja. Den her har du brugt lidt snor. Så fint.